Hvad så? Skulle det så være igen? Kom, jeg bygger lidt mere. Velkommen til her på TV Fritid. I dag der er vi taget ud til Dokkedal, hvor vi er på besøg ved Damisen, og det er altid dejligt at komme herud. Det er en iskold dag i her sidst i februar, men derfor er de altså stadigvæk i fuld gang, og man kan måske høre maskinerne, de kører hernede. Det vi skal fokusere på i dag, det er, at de har fået en fondsbevilling her ude på remisen til at bygge et helt nyt opholdsrum til remisebisserne. Så det skal vi lige ned og høre lidt om. Der har Kjeld Ollermann herude, han har været så venlig lige at fortælle os lidt om det. Så skal vi også lige ind i lokalet herinde, hvor at, man er ved at lave noget service på en af de her tørvetog, som kører ude i Lille Vildmose Center. Det er sådan, at hver ene sommer, så kan du komme ud med som turist, og så få en tur med det her tog, og det er virkelig et tilløbsstykke, og der er masser af glade børn, der altid får en tur i det tog der. Og det er altså ved at få noget service herinde, og det skal vi også lige ind og høre lidt om. Der skal vi tale med John. Men lad os komme ned og kigge på de forskellige ting. Vi starter lige med at komme ned og kigge på de nye lokaler hernede. Ja, Kjeld, nu er vi kommet ind i hallen herinde, og der sker en masse ting. Hvad er der i gang her? Jamen, det gør det. Der sker en masse ting, og det gør det også ud over det her. Men her er vi jo så ved at forsøge at lave et nyt frokostrum. Fordi vores gamle butik derovre, den er ved at falde sammen af rød. Så har vi så snakket lidt frem og tilbage med, og så har Ove Jensen-fonden så går ind i det også. Og de kan så se deres fordele ved, at der er andre, der kan komme til at bruge det her rum, som vi nu laver herude. Og der er masser af fuglekikker, der render rundt herude i mosen. Sådan er det jo. Og så kan de også lige få et sted, hvor de kan lige få lidt varme måske, og så også snakke lidt sammen i sådan skønnere omgivelser. Men der er bygget lavet et rum her, hvor vi så kan holde vores frokost ind. Vi møder jo herind hver tirsdag klokken 9, og så får vi en kop kaffe, og inden vi så går ud og laver noget. Men ellers så er det sådan, at vi skal have sted at være. Der er også nogen, der går og fryser her i vinteren, så det er skønt nok, der er sted, hvor der er lidt varme også. Det er sådan set det. Ja, hvis man skal kigge lidt på, hvad der bliver lavet derovre, så kan vi se, der er ved at blive bygget en væg, ikke? Ja. Der skal isoleres, eller hvad? Ja, det skal. Der skal isoleres her. Det vi også har haft gang i, det er udvendigt her på facaden her udvendigt, og facaden her foran, det skal beklædes med træ, og det skal males rød, sådan at det kommer til at ligne alt det andet herude. Og det er også noget, Ove Jensen-fonden de har sponsoreret lidt penge til. Det er de brædder der, så vi er glade for Ove Jensen herude. Det er helt sikkert lige. Jamen, man kan se, der går et par. Er det nyt om mur? Ja, vi skal have lavet noget gulv til det her rum, og det er så det her Johannes og Stig er i gang med herovre. Så, og det er sådan, det er specielt gulv, det er noget Johannes han ved noget om. Det ved jeg ikke en hel masse om, men det ved han, så det håber vi på, at det bliver rigtig godt. Men gulvet, det starter vi så med, og på et tidspunkt, så er vi i startet derovre med facaden, og der skal så vi nogle vinduer i, på et tidspunkt, når de kommer. Så byggeri er godt i gang. Men gulvet, det er det, vi starter med, og så bygger vi op derfra. Og så, når I så
til sidst kommer op til taget, der kommer vel også isolation. Jamen, isolering deroppe, ikke? Hvis du kører kamera derover, så kan du se der. Det er lofthøjden, vi har der. Lige neden til pladeren der. Det er lofthøjden der, hvor de der sprosser, de er sat i. Så høj bliver den. Ja. Jamen, det er spændende. Ja, det er spændende. Der er også kommet en ny port, kan jeg se. Ja. Det er vel også vigtigt lige at sige, at det også er en del af processen. Ja, det er. Fordi den der indgavlen her skal vi have brækket ned nu og have den port væk, og så have beklædt med træ, jo, som det nu er på siden herovre. Vi kan høre, at de er i gang. Det lyder som om, de er ved at... Ja. Ja. Men nej, det er godt, nej. Hej. Hvad er det, du har kørt? Hvad er det fedest?
John, vi har lige set herover, at I kørte med en pump. Hvordan kan det være? Ja. Jamen, det er fordi, her i Danmark, vi har haft så meget vand, så det er helt vildt. Og så graven, vi har derhen, den blev fuld af vand. Eller, der står nok 30 cm vand i den. Og det er fordi, det her lokomotiv, som kører ude i Vildmose Center, det er vi inde her hver forår til eftersyn og sådan noget. Og sidste sommer, der satte vi en ny starter på. Og der har vi nogle bolter, som vi lige skal have udskiftet lidt bedre. Og der har vi en, der sidder meget, meget træls. Og den skal vi have hen over, for vi kan få dem taget af. Og få starteren af igen, lige få en smule op, så den kan køre forholdsvis smertefri her i sommer. Så de kan køre med nogle gæster. Så det er derfor, vi er lige ved at tømme for vand derhen, så vi kan få den derhen ovenover. Så det er sådan en ting ad gangen. Først så skal vi have tømt graven, så vi kan få lokomotivet henover. Yes, det er henover. Ikke? Ja. Og så lige, ja, den trænger også til at blive gået lidt ren. Det skal vi nok også lige have, fordi den er lidt træls at komme ned i. Men det er altså det her tog, der kører ud i Lille Vildmose Center, ikke? Hvor der er alle børnene og alle ungerne, der yes. sidder der. Ja, ja. Der er tusindvis hver en sommer. Ja, det er. Ja. Det er. Og derfor skal det jo helst være meget stabil, være driftsikker, fordi det er jo træls, hvis de har solgt en masse billetter, og børnene de glæder sig til at komme ud og køre. Og så er et eller andet med, ikke? Så derfor er vi heroppe her hver en sæson og få for at kigge igennem, for at tjekke app'er med bremser og ledninger og skifte olie og filter og alt sådan nogle ting på den. Så det går jo lige at hygge os lidt med og få det til at køre, som det skal. Ja. Er det noget, I går op i, at det skal bare fungere? Ja, det er. Det er vigtigt, at det kører og det fungerer. Og det kan bremse og alt det der sjov, ikke også? Så det er vigtigt. Det, alle de der ting, du går igennem hver eneste år. Så det, og ja, selvfølgelig, det blev jo også spurgt igennem alle hjulnavne. Der ligger nogle store, kraftige kæder her nedenunder. De blev også smurt godt igennem og strammer op. Og der er flere ting, der skal gøres. Ja, og lys. Det skal også være lidt rot og blinker lidt. Selvfølgelig bliver nok ikke meget brug for det om sommeren, men derfor synes vi, det skal virke alligevel.
John, nu du har en fortid som er det traktormekaniker, landbrugsmekaniker. Ja, det er landbrugsmekaniker. Laver majtasker og presser, men også traktorer, meget med motorer. Så det var jo alt. Det er næsten hele vejen rundt. Hvis man skal prøve at forklare lidt, hvis man ikke kender det her, den maskine, der står foran os, hvad er så for noget? Jamen, det er jo en Deutsch motor. En tocylinder Deutsch motor, luftkølet Deutsch motor. På en, ja, det er lidt, jeg er lidt i tvivl om det, men en 12-15 hest eller sådan noget, har den nok. Ja, som sagt, det er jo en diesel, og sidste år, der har vi dyserne af og lave dyser på hun. Så det kigger vi ikke på i år, men vi skifter så også brændstoffilter. Og alt det der sjov, der sidder forfilter rundt af tanken også, hvis der skulle komme skidt i, det kan tage det inden. Luftfilter og alt sådan noget bliver også tjekket igennem. I gamle dage, der var jo en dynamo, der satte på, der ikke giver så mange ampere. Nu sidder så en generator på, der giver noget mere strøm til batteriet, sådan vi er sikre på, at der er strøm nok på batteriet. Så den kan starte nu, når de kommer til endstationen. Gæsterne skulle i gang køres hjem igen også. Fordi den har jo med at blive stopper og starte. Mange gange løber sådan en sæson derude. Så, men det er jo en meget stabil motor, det er. Og den har et helt specielt lyd, sådan en tocylinder. Så den passer jo godt til hele det der koncept, som der laver over det. Det passer jo fint til. Nu kan man se, der står en traktor derovre bagved dig. Altså, hvis man skal sammenligne lidt med den motor, der sidder i den, og så med den, der sidder i lokomotivet, hvad er... Ja, det er der er en af mig forskel. Det er jo lige en 4-cylinder Dexter, en Ford motor, en benziner, hvor den her, det er en diesel motor. Men den her, den er ældre, men den der, det er også en ældre model, som vi har lavet en masse ved karburatoren på, men den spænder også som som en lille misket. Det gør du her. Ja, det er godt. Så... Men man behøver ikke så kraftig en motor til at drive det der... Nej, det går jeg ikke, fordi den jo ikke, der blev heller ikke kørt ret stærkt, så der er ikke brug for de store kræfter. Men derfor kan jeg godt lige sende en lille røgsky op, lige når den lige får lidt gas, og det blev sat i gang ude på motoren. Og selve, jeg lige fortælle lidt om lokomotivet, det transporterer lige med, at der kommer vi har en traktor, som vi transporterer ude fra centret af, og så herind, som vi lige kan renovere. Der har vi nogle hjul og beslag, vi sætter under, som vi kan transportere. Så... Det er sådan lidt et klenod, kan vi godt kalde det. Det er jo ikke, det er ikke det store luksus inde i en. Der er jo noget kardangværk også, med nogle kryds, som vi også tjekker af, fordi de er jo lidt, det er jo en koblings. Det er jo ikke noget. Hydraulisk, det er jo en manuel kobling, der bliver, en manuel gearkast, der bliver siddet i en. Så der bliver koblet ud. Det er jo, det er godt lige belastning, når de har alle de vogne bagefter bliver startet op. Der får de jo lige, koblingen får lige et stød, når det bliver koblet til der. Så...
Nu er jeg lige over at kigge herover. I får også nogle nye lokaler. Ja. Hvad kommer det til at betyde for jer? Det kommer til at betyde rigtig meget. De der, den gamle skurvogn, vi har herude, den er ved udtjent. Det er den. Så det blev rigtig dejligt, vi får. Og det blev også lavet. Selvfølgelig har vi også et gammelt baderum herinde, som ikke blev brugt mere. Det går selvfølgelig måske i gamle dage, men der blev også baderum og nogle mere finere toiletter og sådan noget. Så det blev godt. For her om sommeren, så har vi også mange gæster her, og derfor er det også skønt nok, at de får nogle ordentlige faciliteter og kan bruge, når de er her. Så det ser jo meget frem til. Ja. Det er dejligt løft, vi får det. Det er dejligt, at nogen der er med til at sponsere det lidt for os. Ikke også? Det er det. Ja. Yeah.